Hvad var det over på Rømø med de sommerhus? De var brændt. Ja, var det ikke 2, der var brændt? Nej, det er ikke lige spændende at komme til det. Nej. Nu skal vi jo til Åges fødselsdag her. Ja, skal du med? Ej, jeg tror ikke, jeg kan holde det ud. Hvorfor? Jeg bliver så hurtigt træt, det ved du. Men jeg er da inviteret med. Det er jeg ikke. Men jeg regner nok ikke med, at du kan komme. Nej. Hvis det var så kunne jeg måske. Jeg ved ikke. Nej, måske lige et par timer kunne du. Ja. Hvor lang tid er du op hver dag og sidde i rullestolen? Ja, det er gerne et par timer. Ja. Men så skal du regne med, så er det jo med, så skal jeg have ilden med, og så må det jo være noget ryge eller noget. Nej, og du skal vaskes. Du bliver vasket samtidig, ikke? Nå, Du kommer i bad, og så kommer du ind i rullestolen, ikke? det er jo sådan. Ja. Men jeg mener, hvis jeg nu skulle derud, Nå, ja. så må de jo ikke ryge. Nej, hvis du skal have ild der. Ikke med ild. Jeg har jo en lille lækker. Ja, det ved jeg godt. Hvor man den er? Den ligger nok inde i bageværelset, tror jeg. Nej, det er ikke godt, det. Ej, det skal nok være et eller andet sted. Så tror jeg, den ligger inde i køkkenet. Udunder køkkenet? Nej. Udunder køleskab? Ja, det skal nok passe. Ja, det er ikke det, vi skal. Jo, det er så. Der er sådan en skab med en trekant på. Der står den nok i så. Det gør den nok. Ja. Vil du sige en hilsen eller et eller andet? Hvad? Eller kan du sige en hilsen? Hallo. Hvad skal jeg sige? Det ved jeg ikke. Jeg kan sige, hej her er jeg har det fint. Ja. Jeg får lige lidt at spise. Det er en tager lige dagens middag. Carbonade med lidt grøntsager og kartofler. Ja. Men nu er alt sammen. Hvis det nu bliver godt, så vil jeg prøve at sende det ned til Lene. Vil du? Ja, i Frankrig. Ja. Men hilsen til alle så. Ja. Jo. Er det godt? Ja, det er fint.